til et nyt afsnit af Not So Barry. Vi skal helt seriøst på arbejde om 4 minutter, så ja, der er ikke så forfærdeligt meget, vi kan andet end at deltage. Hold op, jeg fik vist lige en lille tus i frøen. Et tus i frøen? Yes, tus i halsen. Sådan, hvis jeg kunne finde ud af at snakke dansk i dag. Åh, ja. Det ved man jo aldrig, om man kan finde ud af. Der er bare nogle dage, hvor ordene driller en, synes jeg, i forhold til andre. Yes, vi er on the job. Opgraderer simmerstrålen med tankestyrningsskifttøj. Okay. Let's do that. Opgraderer. Yes. Go for it. Vi har regninger. Det kan godt være, at vi skulle få betalt dem. Ja. Det er som om, den er gået lidt i stykker, den her. pil ved en computer. Opfind svævelampen. Bed kollega om krystaller. Lad os gøre det. Bed om krystaller. Halløj. Har du eventuelt nogle krystaller, du sådan lige kan undvære? Det havde hun da. Det er super. Snak med Marianne. Yes. Fortæl om usikkerhed. Lad os gøre det. Du ved, nogle gange, så bliver man simpelthen bare usikker på sig selv. Åh, ja. Bed kollega om metal. Bed om metal. Mange tak. Bland et kontamineret serum. Kan vi lave? Vi kan lave syntetisk mad. Nej, væk! min stemme er helt i bunden. Nå, lad os lave. Vælg kandidat syntetisk mad. Og vælg. Okay. Kunne man gøre det? Nej, det kunne man ikke. Nå, lad os lige gøre det her, så. Se om det eventuelt kunne blive til. Okay, vi er flirtende. Saftig sladder, simpelthen. Der er nogle udrykninger, der kører. Hvis I kan høre dem. Så det er altså fordi, jeg har vinduet åben. Nu skal det bare testes. Ja, men... Kan vi... du skal først teste et normalt serum 3 gange på din egen simmer eller andre for at fremstille kontamineret serum. Okay. Okay, det fik vi ikke meget ud af. Hvor er vi på vej hen? Vi er på vej op til et botaniktræ. Kan du gå væk fra computeren, så jeg kan pille ved den? Pille ved. Væk. Tak. Jeg er overhovedet. Eller noget. Yes. Så fik vi lige gjort det. Træn analyse. Yes. God idé. Hvorfor vi anspændt mange noget sjov. Så i jorden. Yes. Træn analyse. Gjort. Analyser en krystal. Samarit. Analyser den. Selium. Okay. Jeg ved ikke lige, hvad hun har gang i. Usenit. Ja. Undskyld mig. Det var da helt åndssvagt. Med de tusser der. Ja. Fint. Ja. Stop. Du. Meget fokuseret. Analysen førte den ikke til noget brugbart. Nå.
Analyser et element. Det er et element, ikke? Lad os tage den. Vi har fået vores 8. gennembrud og har nedskrevet ideen. Lad os se. Lad os se. Hvad har vi fået? Slangeolie. Parabol har vi også. Analysen førte ikke til noget brugbart. Okay. Danser. Okay. Arbejde på raketten. Lad os arbejde på raketten. Los raketos. Ja, vi har fået raketvidenskabsfærdigheden. We are on the way to the moons. På vej til månen. Okay, vi har jo så gjort det, vi skulle nu. Så jeg tænker, at vil du ikke teste serumet for mig eventuelt? Hvordan gør jeg det? Drik? Nej. Kig på himlen. Har vi sådan en? God. Okay. Hvor er den? Gud, den er helt deroppe. Okay, lad os lige gå herhen. Danser. Og vores arbejdsdag er også snart forbi. Jamen altså. Hej. Gud, tryk for beundring. Hvad lavede? Nej, med elektrisk håndstød. Nogen kan lide det, andre kan ikke. Find ud af, om han kan. Whee! Det kunne han så godt. Inviteret til snudfest. Vi kan trolle på forummen nu. Yes! Hvorfor er det, du vil danse så meget i dag? Altså, det er der ingen grund til. Vores arbejdsdag er snart slut, så vi kan lige så godt. Ja, snak med folk. I hvert fald. Niveau 2 i karisma. Ufattelig vigtigt at komme højere op. Yay! Vi har gjort en fantastisk indsats i dag. 562 kroner. Det er lige til at overkomme. Min arm klør. Jeg har simpelthen fået 7 myggestik på den ene overarm. Jeg ved ikke, hvordan jeg har fået dem. Men jeg har en teori. Jeg har en teori om, at vi har haft myg ind i vores soveværelse. I nat. Så min arm, den klør som de vilde heste. Og deres medfølger. Så det var 19. Okay. Kan vi betale vores regning? Ja, yes, betal regningerne, så vi ikke mister noget her. Havde vi fået post også? Hent post. Vi havde fået post. Hvordan har planterne? De har det fint. Lad os se, om der er nogen af dem her, vi ikke har. Har vi den her? Ja. Den her? Ja. Den her? Hey! Den her? Ew. Og den her. Okay. Resten har vi. Dammit. Altså, det går... Ulvæum. Hvad er det for en? Det tror jeg da ikke, vi har. Det kan godt være, at den ikke gælder. Sådan der. Vi er sultne. Har vi noget mad? Det er spørgsmålet. Det har vi. Spis din bagkartoffel. Hvad er det for nogen? Jeg synes, der er nogle lyde, men det kan godt være, det er bare mig. Nå, jeg tænker da lige, vi skal gå ind og trolle her. Brug en computer til at lave ballade 3 gange. Haha. Så lad os
Og hvad er det, vi skal ind i? Internet. Nej, socialiser. Troll på forum. Det var der, vi skulle ind. Hvor spiser du? Ja, stil din tallerken midt i det hele. Det er flot. Ja, Det er sjovt. Jeg tror hun har det yderst godt. Ikke, det tager da ikke lang tid at trolle. Okay, hun troller endnu. Det er egentlig sjovt, man kalder det trolle. Hun troller. Okay, vi har snart nyt niveau. Niveau 3. Dejligt. Okay, hvad nu hvis jeg trykker den ud? Okay. Trol på form. Hvad er det, jeg skal? Klik på en computer og vælg en balladeinteraktion. Okay, så man kan sende kædebrev, hacke og meget mere. Kan vi sende et kædebrev? Så lad os da prøve det. Det kan vi ikke. Internet. Næh. Skriv. Næh. Karriere. Næh. Husholdning. Lad os komme på WC. Er klokken allerede 12? Og vi skal arbejde igen i morgen. Damn. Lad os gå i seng. Jeg tænker, det er en god idé at gå i seng. Jeg kan rigtig godt lide den her lille dam, vi har her. Den er sød. Så skal vi have noget lækkert til morgenmad. Vi skal arbejde om en time. Det bliver så ikke noget lækkert morgenmad. Det bliver noget... cornflakes, tror jeg. Ja, Spis din cornflakes. Og afsted på arbejde igen, det er simpelthen, det er hendes liv går ud på lige pt. Arbejde og, ja, mange andre ting. Arbejde med, sove, blade. Så, lad os se, om vi skal lave noget spændende i dag. Daglige eksperimenter. Blandt rosenparfume. Så gætter jeg på, at vi skal have nogle roser. Så lad os lige høste dem. Sådan. Bliver den brugt herovre? Nej. Rosenparfume. Da-da-da-da-da-da-da. Er det gode? Det kunne da godt se sådan ud. Hun er vældig. Okay, det så ikke. Det smager ikke godt i hvert fald. Det ser vældig interessant ud, når de laver det. Det er helt sikkert. Skal vi lige herover have det på farmen? Det var varm. Hvad prøver du i? Tis? Nej. Succes! Pelt ved kaffemaskinen og dyb samtale med Marianne. Der er det George. Ham skal vi ikke bruge. Marianne!
Kan vi have en dyb samtale med dig? Dyb samtale. Sådan, hej. Jeg er her igen. Det I også kan se. Sådan. Giv et utestet serum til en kollega. Lad os give hende rosenparfumen, tænker jeg. Test serum. Dette serum gør din simmer flittende. Dette serum... Lad os gøre hende mættende, så. Vil du prøve dette serum for mig? Funkede det? Drik eller giv utestet serum væk. Lad os teste rosentingen på os selv. Hun er flirtende. Det fungerede. Pille ved kaffemaskinen og snakke med Sofie. Er det Sofie? Det er ikke Sofie. Sofie, er det dig? Ja, det var det. snak om arbejde. Vi er flyttende. Det er egentlig et godt serum at give. Hun kommer simpelthen til os. Og så droppede hun der. Yes. Snak om logikopgaver. Vi er alle kloge her. Så skal vi pille ved kaffemaskinen, bede kollegaer om krystaller. Det var dog fantastisk, som det larmer fra en bil. Bede om krystaller. Har du et krystal, jeg må få? Ja, der havde du da. Et orange tomes. Snak med Markus. Lær at kende. Markus, kom herhen og deltage i det store snakkeelement, vi har her. Oh yeah. Vi snakker alle sammen på arbejde. Hele tiden. Snak om arbejde. Okay. Forgiv fyrning. Kan vi så overhovedet snakke? Snak om arbejde. Og du ignorerede fuldstændig lige, hvad jeg bad dig om at gøre. Det er flot. Linux, kom herhen og snak om arbejde. Yes. You know you like it. Deltag om kollega med Sofie Larsen. Det er vel ikke den. Del slader om kollegaer. Vi står alle sammen, når jeg deler slader om jer. Sådan. Så kunne vi jo gå op. Pille på kaffemaskinen. Pille vi. Bare for at lave lidt ekstra i dag. Hvordan er det egentlig gået? Vi har det godt. Så gå på arbejde. Eller... ikke arbejde. Lad os få noget kage. Kage. Så vi kan helt... det er den stol, vi har transformeret. Yes. Lad os se, om kagen bliver god den her gang, eller om det er bare en gang hø, vi har fat i her. Hvor lang tid holder det her? 56 minutter endnu, jamen dog. Lad os studse de der udvoksninger på den her, så kan vi få noget logik op, eller have. Det er havefærdighed, der kryger op her, mener jeg.
Det kan vi jo finde ud af. Det er ingenting, okay. Form. Jeg har lidt bowling og lidt. Det er have, der ryger op. Super. Hvad former vi den til? Er det noget smukt? Oj, hada da. Ikke dårligt. Der er seriøst noget, der ikke dufter godt. Hvad skal du? Snak med Markus? Ja, hvorfor ikke? Hada. Det er ikke ligefrem, fordi vi har nogle mænd på jobbet, der sådan siger mig noget. Ros arbejdsindsats. Lidt stupid. Du ser godt ud. Du har gjort det godt på arbejdet i dag. Den er gået i stykker. Og hun reparerer den simpelthen. Okay. Oh, vi har gjort en fantastisk indsats. Sats igen i dag. Det er dejligt. Det bliver snart ikke bedre end det. Jeg tænker, at vi skal ud. Jeg synes lidt, vi skal ud og opleve verdenen. Se, om der er noget spændende, om vi kan lave noget sjovt med nogen og sådan. Sådan lidt forskelligt. Vi har fået fingerfærdighed. Yes. Lad os lige... Okay, fjern for det med, måske. Hvorfor har du mad på dig? Det giver ingen mening. Kan du tage et hurtigt bad? Tag et efter ting som bad. Vi har fået de 8 gennembrud. We got what we need. Den vej rundt. Altså... Hej Linux, det er mig, Maja Hjerne. Vil du hænge ud i aften? Ja, hvorfor ikke? Let's go, girl. Ud og hænge ud ved Clinton. Tænd noget bål eller noget. Få noget party. Måske ikke. Vi kan svømme. Oh, vi er fremme. Kan vi lige hurtigt give hende sådan et lille... Lille knuser. Vi har andre kollegaer med os også, kan jeg se. Det er så i orden. Hej. Nå, lad os... vi kan da godt tænde bål. Kan vi? Tænd bålet. Fester med klubvenner i... Ja. Det gør vi da. Selvfølgelig. Altid. Ja. Oh, rolig. Ah! Det gik ikke så skide godt. Hæng ud sammen. Lad os skifte farve. Grøn, gul, flørvalg. Petroleumsfarve. Hvad er petroleumsfarve? Wow! What? Oh yeah, looking good. Yes. Det ser faktisk rigtig godt ud. Petroleumsfarve. Ser ikke ud, som om alle vil være med i dag. Der er kun 3. Girl, you're stinking. Ja, George kan se det. George kan se det. Han lugter. Eller hun lugter. Lad os da alle sammen tage herop, så. Svøm her sammen. Yay. Hey, looking good, girl. Looking good. Plask. Plask.
Oh yeah. Skal vi springe? Hop for gruppe? Kanonkugledyk. Har ild i armen, ja. Mhm. Aldrig en god ting at få. Det er nu meget pænt, det her sted. Har du overhovedet badetøj på? Ja, det har du. Okay. Lad os se hende hoppe. Yay! You go! Hop! Åh. Det så ikke ud, som om det gik så godt. Hvad så? Udspringningskatastrofe. Ja. Det kan vi vist godt blive enige om, at der var en lille udspringningskatastrofe der. Har vi nogle andre ting, vi kan samle? Nu når vi er her, kan vi jo lige så godt prøve at se, om vi kan få samlet lidt. Ja. Grave. Vi behøver sikkert gå hen og hvile nu. Det er der ingen grund til. Vi kan transformere den der. Det skal vi næsten lige prøve. Ej, det bliver vi. Bliver vi altså næsten lige nødt til at prøve det her. Bliver vi nødt til at prøve at transformere den der. Se, hvad det går ud på. Hvad transformerer vi en blomst til? En pænere blomst. What? Okay. Jamen, så kan vi da lige skifte tøj. Nu når vi er her. Jeg alligevel vil give hende en lille makeover på hendes tøj, fordi vi har jo fået noget nyt ind. Det ser faktisk ikke galt ud. Nå. Vi har jo fået nogle nye ting ind i spillet med den nye bowlingpakke, så jeg tænkte, at vi skulle da have den med ind over. Den er altså faktisk ret sød ud til det. Også den lyserøde for den sags skyld. Også den her. Det kunne være, at vi skulle ændre bukserne. Til hvid måske. Jeg kan faktisk godt lide bukserne, som de er. Lad os lige se, om den her ikke passer bedre. Nej, det gør den ikke. Den her passer helt klart bedst. Det er svært. Vi kunne godt tage den der. Nå, sød. Se her, der har vi jo selvfølgelig den på. Den kunne vi jo godt ændre til den nye, den her. Den er helt vild med. Jeg synes simpelthen, den er så pæn. Med polkeprikker og det hele. Og kirsebær. Jeg synes, den er så sød. Ej, det skal næsten være den grå her med polkeprikkerne. Yes, girl, slay, we do it, sådan. Så fik vi lige ændret lidt i tøjet nu, når hun transformerer en plante om til et kæmpe garderobeskab. Eller kommode er det jo. Damn. Det er kun en, der kan gøre det. Det må man sige. Det er ikke hver dag, man ser et garderobeskab midt ude på en klint. Er der andre steder, vi kan... vil hun springe igen? Spring. Hvad vil hun springe nu? Baglændt. Hop. Det gik godt. Muhaha. Simmerstrålen er bare for sjov. Ja, der er lidt muhaha over det. Virkelig var der ikke mere end de to simple sten. Jeg føler mig en smule skuffet, må jeg sige.
Det var da ikke forfærdelig meget. Oh, hvor er du på vej hen? Hej. Ah, der er en bar her. Lav drink. Lav drinks til alle. Lad os alle få en ispingvin. Der står en bar midt ude i det hele. Så lad os benytte den. Oh, vi har fået mixologfærdigheden nu. Vi får en hel masse forskellige færdigheder, det må jeg sige. Og du har solbriller på, når det er mørkt. Så ved du, at... Oh, hun er vist ved at være lidt træt, var. Men når man har solbriller på, når det er mørkt, så ved man, at man er... Så er man cool. Der er simpelthen... Ej, hvor godt. Nu har jeg lavet det til alle, og så forsvinder folk bare. Nå ja. Måske også for det bedste. Det er en meget dårlig drink, vi har fået lavet. Lad os... Ja. Bare drop det. Lad os tage hjem. Lad os tage hjem igen. Det får vi ikke meget ud af, det her. Men hyggeligt er det der. Det må man sige, vi bor her. Sådan. Det var da meget hyggeligt lige at være sammen med kollegaerne. Jeg synes det er rigtig godt, den måde, de gør det på. Sådan med, at nu kan du være sammen med kollegaerne, eller klubben, eller sådan et eller andet. Det synes jeg egentlig meget er meget godt gjort. Det giver lidt... Jeg kan godt lide den her måde at spille på. Det må jeg sige, hvor man sådan... Hey, der er det her. Vil du være med til det? Og så er man sådan lidt... det... Ja, hvorfor ikke? Lad os lige skifte tøj. Girl, put some clothes on. Og så... Lad os få spist de her skide kartofler. Nu tjekker jeg herinde. En hvid en. Der kan være en hvid en der. Så lad os sende den her afsted. Og tungmetal. Den tror jeg, vi har. Nej. Hvad er det her for en? Samit. Det ved jeg ikke. Vi ved du hvad, vi sender bare... dem alle sammen. Er den sjældent, den her? Nej, den er almindelig. De ryger alle sammen hen til det. Til det sted. Hun er også ved at være træt. Hvorfor ser hun altså sød ud? Stil tallerkenen fra dig. Tak. Og så er det vist på tide at gå i seng, og så er det også på tide at slutte afsnittet af. Og ja, det har været et godt afsnit. Så hun skal jo faktisk op på arbejde igen, skal hun ikke? Så håber vi lidt, at næste gang vi får en forfremmelse, så det er sådan, at vi eventuelt kunne have styr på det. 3 timer til arbejde. Tja, sådan er det. I hvert fald så håber jeg, at I har nyt at se med i denne episode af Not So Berry med Linux Mint. I hvert fald så ses vi i næste afsnit. Indtil da, pas godt på dig selv. Hej hej!